Jamen hygge halløjsovs, og så var det jo lige, jeg sad og tænkte, at vi skulle starte forfra igen. Og jeg har prøvet at optage den her video to gange. Der var først i går, hvor jeg optagede sådan lidt under halvdelen af den, og sad og fortalte en masse grinerne historier og sådan noget, bare sidde og kæftede op. Jeg synes, det var en god omgang kæfteoppelse, eller hvad man kan sige. Det tror jeg ikke er et ord, det der, men det har vi lige lavet det til. Og så går min computer lige blue screens, det var jo fedt, og der var jeg pænt nikket. Jeg gik fra at være rimelig glad og sådan noget, jeg synes det var dejligt at optage, for det har jeg ikke gjort et par dage, til at være pænt negativ, fordi at det er ikke sjovt at fortælle de samme historier to gange, men det skal komme naturligt, som jeg plejer at sige. Og så var det, så tænkte jeg, okay, fuck det, jeg optager det igen. Så laver jeg det bare forfra og sådan noget der, ikke? Og så spawnede min Kusatka, ikke? Og der var først der skulle jeg starte GTA igen, for det var lige crashet. Og Epic Games, det er altså ikke altid lige godt til at starte GTA, fordi hvis du trykker på din skrivebordsgenvej, og du ikke har det på Rockstar, så skal du sådan load dør, den er åben, uden den åbner, og så skal du lukke det et par gange med Task Manager, selvom GTA egentlig ikke rigtig er åben, så gæt dig til det, hvad du skal lukke. Jeg blev lidt irriteret, og jeg brugte sådan 5 minutter på at starte spillet, så det var sådan lidt træls, ikke? Det bidrog lidt til mit humør. Og så kommer jeg ind til spawnen i Kusatka, ikke? Og så tænker jeg, men hvad fanden sker der? Og så, så tænker jeg, okay, så er jeg rigtig klog. Så ændrer jeg spawn location til Kusatka, så ved jeg ikke helt ved, hvorfor den egentlig ikke gjorde det, jeg gjorde det sidst. Og så joiner jeg en ny session, og så stod den bare der og blev ved og ved med at låne uden at komme nogen steder hen. Og så til sidst var jeg bare sådan, ja, ved du, fuck det der pis, det gider jeg ikke. Jeg raged rimelig meget. Jeg tror, det kunne have været sjovt, hvis der er mange, der synes, det er sjovt at høre mig rage. Det synes jeg faktisk også selv, da jeg sidder og redigerer videoer, bare sidder igen fuld skrue på rage. Men nu gør vi det igen, og jeg fik jo lavet det der scope out til Keopi Rico heist her sidst, ikke? Sidste gang jeg optog sådan en her video. Så nu er vi så kommet til at lave prepsene, og der er 5 preps, du skal lave som minimum. Hvilket også det, jeg laver, fordi der er ikke rigtig nogen grund til at lave mere end 5 preps. Jeg tænker så at lave 2 af dem i dag, og så 3 af dem næste gang, fordi den der, hvor man skal helt op til op nordpå. Normalt der vil jeg bare teleportere min ubåd derop, men når du ikke har lavet heistet før, så mener jeg, at det er ret dyrt, og så er det sådan lidt, ja, og en lille båd, kan vi så godt tage. Ej, jeg har jo lige fået weekend, I ser nok ikke det her før lørdag, nej, nok næsten ikke før søndag faktisk, for jeg regner med at streame lørdag. Det kan godt være, at jeg smider den op lørdag alligevel, fordi det har været ret lang tid siden, der har været videoer. I hvert fald, hvis jeg smider den her op lørdag formiddag, nu kan det godt være, at jeg først smider den op søndag, så regner jeg med at streame i aften, altså lørdag aften, så det kan jeg jo holde øje med, hvis nu jeg smider den her op lørdag. Og det bliver så GTA, så dem der er bange for, at jeg skal sidde og streame Red Dead igen. Jeg synes faktisk, den er pænt i sort, den der ude, det gør den sådan lidt mere dramatisk på en eller anden måde, kan jeg godt lide. Welcome back, kapitan, det er godt. Nå, lol, jeg har aldrig lavet en organisation før, den skal hedde... Skal den hedde Hoppe AS? Normalt hedder den Hoppe Business, men jeg kalder den sgu Hoppe A-. Eller hvad er det nu, det hedder på engelsk? Ej, det er noget for... Vi kalder den for Hoppe Inc. Sådan der. Incorporation. Sådan der. Men faktisk vil jeg hellere være... det var egentlig ikke meningen. Tire. Motorcykelklub. Sådan der. Det har jeg set før, det her marker. Dengang før vi spillede Crashed. Men hvis min computer crasher, det er sådan noget, jeg husker omkring et år siden, der havde den også en periode, hvor den crashede op til flere gange om dagen. Så sådan hen over sommeren, eller sådan noget, start sommer, der stoppede det bare, det skete aldrig. Og så, der kunne sagt, så er det bedste. Nej, kom nu. Og nu er det så kommet lidt tilbage. Nu er det godt nok en gang om dagen. Gør det nok, det er sådan hen ad eftermiddagen, nogle gange om aftenen. Det er lidt træls, skal jeg afsløre. Og problemet er, at hvis du sidder og optager en video, mens det sker, så når det ligesom ikke at... Altså selve videofilen, den bliver ligesom korrupt, hvis computeren ikke, det er sådan fuldstændig bare lukker alt, uden at afslutte noget. Ja, kom nu, Pavel, eller hvad du hedder. Jeg vil gætte på det der helt op nordpå, som det altid er. Nej, hvor er jeg god til at gætte. Jeg tror som sagt bare, at jeg kører derop i motorcykel, fordi det er, jeg tror, jeg kan kun skatte 20.000, det koster. Jeg har selvfølgelig råd til det, men det er fint nok også lige at have lidt penge. Det bliver i hvert fald pænt broke efter det. Så ja, det bliver bare mig, der sidder og kæfter op under hele køreturen derop. Det er jo sådan, jeg elsker. Prøv at overveje at stå på stranden, og så lige pludselig kommer der bare... Ej, de kan jo se mig på forret. Er du sikker på, at du ved det der, marker? Hvad skal vi gøre det med? Jeg skal ikke bare gøre det med den der. Nej, nej, ikke min motorcykel, ikke min... Nå. Fucking pis. Se, det er derfor, det er godt at have penge på kontoen, ikke? Fordi hvis jeg nu ikke havde det... Hvad er det på skideren lige nu, ikke? Ej, den koster heldigvis ikke rigtig noget at reparere.
Og den kan heldigvis spawn hernede. Jeg vil sige, jeg synes det er faktisk lidt undervurderet kun at give ham der. Jeg tror du giver $50 per garage du har eller sådan noget ham mekanikeren. Jeg vil sige, det er en fed dagsløn. Det er bare sådan ingen skid i forhold til at han kan levere ting på sådan få sekunder. Ej, prøv at lade være. Om jeg synes godt nok den der påskeferie, den forsvandt rimelig hurtigt. Jeg synes også bare det der, når man er hjemsendt, og det er også bare ikke kun det, man er hjemsendt, bare det, at der er det der fucking coronarestriktioner, der gør, at man ikke kan tage sådan nogle fester eller noget som helst. Altså hver dag bliver et eller andet sted bare det samme. Nu hjælper nok lidt på det, jeg skal tage i skole her for næste uge af. Jeg synes bare, at tiden flyver afsted. Altså sådan der. Ja, det er også rigtig slemt det der, men jeg sidder, altså de sidste, siden december, ikke? Der er der næsten ikke, altså bortset fra nogle gange, hvis du lige har været sammen med dine venner, eller var ude på, jeg var i sommerhuset med min far for eksempel. Der var nogle få variationer, men ellers er det bare sådan, man vågner op, man sætter sig ved sin computer, indtil man går i seng. Og så selvfølgelig nogle ting, du gør her og der, men det er sådan, det primære, jeg laver. Det er at sidde foran en computerskærm. På grund af, det er det, jeg går i skolen, og så når jeg laver YouTube, eller sidder og spiller med mine venner og sådan noget, det er faktisk sjovere, når jeg går i skole, kan afsløre. Det er bare sådan, det er en lidt trist tilværelse et eller andet sted. Altså, selvfølgelig det er sjovt nok at sidde og rage over Rainbow sammen med Fjer, eller hvem du nu spiller med. Jeg tror faktisk, Fjer han vil kunne lave en YouTube-kanal udelukkende baseret på at sådan sidde og gemme hver gang jeg sidder og rager ind i Rainbow. Så laver jeg highlights fra det. Ej, jeg tror næsten en af de gange, jeg har lavet det største udbrud, det har jeg faktisk selv fået på video. Det var den der video, den reklamerede jeg næsten også for her den anden dag, hvor jeg tjener 100 millioner, eller jeg rammer 100 millioner. Hvor der var en eller anden, det er der ret mange, der ikke er, men der ikke er særlig forsigtig, når man flyver en boss, og der prøver at beskytte noget cargo, og så bare sådan er fuldstændig hjerneløs, skyder alle de der køretøjer, kører efter en, de der bots, fordi at, altså, de kører jo hen til ens køretøj, så hvis du skyder missil efter dem, så skal du lige tænke dig om, før at du fyrer et varmesøgende missil imod det, fordi så nogle gange, så kommer den lige så tæt på, at du springer supplies'ene, eller det du sælger, hvilket så var det, der skete der, ikke? Så der er meget impulsivt, der er, lad nu være, eller hvad jeg sagde sådan der. Ej, jeg raged mere en gang, end jeg gjorde nu, tror jeg. Kan også huske, der var en gang, hvor jeg sad og spillede sådan et, jeg kan ikke huske, om det var en Team Deathmatch, eller om det var et Adversary mode, eller en eller jeg tror, det var en Team Deathmatch inde i GTA, hvor jeg var 1v2. Og så var det sådan der, altså jeg vandt, så alligevel, ikke? Fordi jeg er ret god, men det var ret tæt på, og det var sådan en hel kamp igennem, der var det mega tæt, og jeg sad bare og raged så fucking hårdt, hver gang jeg døde. Det var bare sådan, at slå hånd nede i bordet og sådan noget. Det tror jeg også har været sjovt at få på video. Ej, jeg synes altså, det er sjovt at høre mig selv rage. Det er sådan, det er ligesom det der, hvis jeg har set, der er sådan nogle clips på YouTube, at der er mange clips med diskussioner på YouTube, men sådan folk, der går helt amok eller sådan noget. Det kunne faktisk være rigtig dejligt, hvis der lige var en eller anden vandskugle, eller hvad fanden hedder. Øj, det var da godt, det var godt predicted. Okay, for det smukke land, mand. Ej, der findes sådan to klip fra sådan noget Zulu kvægeræs med, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men ham, der sådan der er inde i Dolphs kostyme, bakker helt amok sådan der. Hvis du tager et bat og slår ham sådan der. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Det er bare fed formulering. Og så til sidst, efter han har stået og semi-raged lidt, så går han væk sådan. Han er en fucking gammel mand! Fucking idiot, mand! Fucking nar! Fucking sjovt. Og så er der også en eller anden med, at der er en eller anden, der også bare pisse sur, der står og siger, rødt hold er en flok kæmpe store spacer, og de skulle have simpelthen sådan en stor røvfuld skud i her sted. Bare sådan, der står en idiot, der ikke er det. Står og rager, uden også rigtig at tænke over det. Og så kommer ham der ikke længere er politiker, ham der, Joachim B. Olsen. Han kommer også bare og sætter ham på plads. Han er også bare fucking sur. Jeg synes det er sjovt sådan noget. Jeg tror det er, men for helvede. Nu skal jeg lige tænke mig om. Han har fucking lavet liv, ham der flyver helikopteren. Så jeg ved ikke om en problem, du kan ikke ramme en skid for sådan noget. Hvorfor kan jeg ikke skifte våben? Nå, det er fordi det er ikke som man gør. Sådan der, det var lige straks bedre. Og så ved jeg ikke om jeg bare lige skal dunk ned sådan her. Under vandet for helvede. Din kære, men for fuck's sake. Det går ikke særlig godt lige nu. Så spawner bare en ny, eller hvad? Hva? Hvor bliver jeg skudt fra? Nå, fuck. Sådan der, der fik jeg dem vist. Ej, der er lige en til kat derovre. Sådan der. Får mit shooting skill op. Hvor meget shooting? Ej, ikke en skid. Ej, der er ikke nogen bønner. Search underwater for the submarine. Og jeg troede, man skulle søge op i himlen for the submarine. Så klog er jeg desværre ikke. Jeg har fået en sms. Jeg skal gætte på, det min lærer. Ja, det var det faktisk. Ej, det er fordi vi skulle se, for sådan, vi fik besked på, at vi skulle se film i dag.
i oldtidskundskab. Og vi har set før, der har vi set den der, hvad hedder Inception eller sådan noget. Kan jeg ikke huske. Det er en okay film faktisk. Altså sådan en, ja, Hollywood-film, I guess. En god film, ikke bare sådan en dokumentar. Og så fik vi så at vide i går, at vi skulle se film. Og så går jeg så ind og kigger på modulet, og så står der bare, hvad var det filmen hed? Store tænkere i antikken. Hvad fanden var det, han hed? Jeg kan ikke huske, hvad det er, han hedder. Sokrates, det er det, han hedder. Jeg ved ikke, hvad jeg er, men hvis I fik at vide, at I skulle se en film, der hedder Store tænkere i antikken, Sokrates, så vil jeg i hvert fald ikke tænke, nej, hvor fedt, nu skal jeg se og se en anden. Altså, den leder op til sit navn, lad mig sige det sådan. Så det er selvfølgelig også altså noget. Godt nok sådan lidt, også sådan, at det var et dejligt headshot, det der. Lige en bønne sværm lige i ansigtet. Så. Ej, prøv, det magter jeg ikke, det der. Jeg gider ikke igen. Jeg optager ikke den her video for fjerde gang. Det vil jeg skide langt og længe på. Det gider jeg simpel fucking hen ikke godt. Sådan der. Jeg ved ikke, er det der sådan en atomreaktor? Det kunne jeg godt forestille mig, det var. Ej, meget dejlig lyd, der er der. Hvor, det gør jeg lige, skal tage en rebreather, fordi ellers var det lidt svært at komme i land. Sådan der. Ej, prøv, det der kan jeg godt huske for sidst. Lad være med at gå ned ad den stige, sådan der. Kig bare sådan op og ned 10 gange, fordi jeg tror, at den var sådan en animation, hvor den prøvede sig den der rebreather på, og det gjorde, at jeg kom tæt nok på trappen, sådan, så den bare blev ved og ved og ved, bare sådan, what the fuck? Og man får da øget sin lung capacity, det er, oh shit, der er bare ikke noget af. Bare hverken strength eller stealth. Ej, prøv lige være med at stå og skyde mig, så bliver jeg faktisk ked af det. Det er så også problemet ved at have, jeg ved ikke, hvor lav, stamen er det her, man kan ikke svømme en skid. Begynder med det der brystsvømning. Det er lidt en lorte mission, uden at have de rigtige køretøjer, det der. Og jeg har faktisk også begyndt at spille lidt The Last of Us 2 igen. Jeg synes simpelthen, det er et af de bedste spil, der nogensinde er blevet lavet. Der er mange, der sådan der, synes, det er en dårlig historie, der er The Last of Us 2. Jeg synes faktisk, den er helt vildt fantastisk skrevet. Altså, det er sådan på sådan et niveau, hvor jeg vil sige, at mange sådan gode film, de ikke engang kan følge med. Ej, hvor er det irriterende at have så lavt dag, men jeg kan ikke godt lige tage sig sammen, og så blive lidt dårlig, lidt bedre form. Lidt dårligere form. Jeg vil helst også gerne undgå at dø før jeg er land, for jeg magter ikke svømme ud i vandet igen. Fordi for man kan sige, for hver meter jeg ikke når at svømme nu, skal jeg svømme den dobbelte distance af. I stedet med sådan noget matematik og sådan noget, jeg er ret god til. Ej, jeg er faktisk meget stolt af mig selv, fordi jeg lige fået haft sådan nogle terminsprøver der, ikke? 10 lorte matematik. Så sådan. I folkeskolen fik jeg næsten altid kun 12, men det var så også rimelig meget nemmere, synes jeg. Nu lægger jeg ned i fucking helikopter, og mand. Ej, det sagde jeg bare ikke, det der. Det synes jeg er en grim måde at sige det på. Også fucking meget spredning på rekylet. Sådan der. Skal vi gætte på, at de når at skyde mig alligevel? Ja. Hvis de der er meget dedikerede, det vil jeg give dem. Hvis jeg sad i en helikopter, der begyndte at falde ned, sådan der tror jeg, jeg havde sprunget ud af den. Men de går meget op i lige at nå at sætte bønnen i mig. Ja, det var så pænt. Ej, jeg har ikke flere skud til den her. Jeg har 4 bønner tilbage. Og det var en. Nej, kom så, 2 bønner, 2 bønner, 2 bønner. Nej, jeg ramte ham faktisk nu. Sådan der. Ej, så lige vær med at crash ned i mig, ikke? Godt, sådan der. Og så er der en eller anden derude et sted, sådan der. Og kæft, hvor sender de mange helikopter, mand. Jeg tror, der er en grænse på, hvor mange de sender, men jeg er faktisk ikke sikker. Det var så en af dem. Og... ej, det var så rimelig dårligt ramt, det der. Det var den anden. Ej, nu skal han heller ikke stå og skyde mig igen, ham der. Sky high. Nå. Altså, nu er det ikke, fordi jeg er ekspert på området, men jeg kan godt forestille mig, at hvor mange helikopter var det der. Var det 4 plus den for 5 little birds, eller hvad det er, de hedder, de der. Tror jeg er pænt meget dyrere at fremskaffe, end sådan en zoner der. Der er også ret mange, der hele tiden spørger mig sådan noget der. Hoppe, hvad er din KD-GTA? Sådan der. Det er ikke grund til at tænke på det, der jeg har den der maske på, den ser en smule tryhard ud. Altså, lad mig svare det sådan, jeg aner det ikke. Et eller andet sted vil jeg næsten være stolt af, at den er lav, fordi sådan der, jeg synes, hvis der er en ting, der irriterer mig, at kan tage, så er det de der tryhards, der bare går rundt og dræber med random spillere hele tiden. Altså, jeg har det sådan der, hvis man endelig vil gå op i KD og sådan noget, så kunne man da spille et spil, der sådan, det er kun gået ud på at dræbe andre spillere. Altså, man kan sige, det er jo også en del af spillet, at du kan dræbe andre spillere, men du er stadig svin, hvis du dræber randoms. Man kan sige, hvis det er en organiseret aftalt kamp mellem folk, så er det fint. Så min filosofi for, hvordan man er et godt menneske, det er jo, at man ikke fucker andre op mod deres vilje. Eller tager deres egen del, eller deres frihed, eller hvad man siger. Eller så undgår man i hvert fald at være et dårligt menneske, jeg ved ikke, om det gør en til et godt menneske. En ting, jeg egentlig lige tænkte over, så man begynder at blive lidt for sent at tænke over, ikke? Det var, hvorfor despawnede jeg ikke med Kosaka, og så respawnede det et sted, der var meget tættere på? Ja. Yeah.
Nu er vi på vej. Det kan være, at jeg skal stjæle en helikopter ud ved landingsbanen. Det er bare et eller andet sted lidt useless, fordi sådan, jeg kommer til at bare dumpe den i havet anyway. Fuck det, jeg gør det alligevel. Og jeg var jo også nede i Netto her den anden dag. Surprise, surprise. Fik købt mig, der er jo amber på tilbud lige nu. Det har der været i over en uge nu. Det er ret sygt. Men de store amber til 3 kroner plus pant, det vil sige 4 kroner til dem, der er lidt sløve til matematik. Jeg ved godt, at 3 plus 1, det er ret hardcore regnestykke, men det kan jo være, at der er nogen, der ikke vidste det. Så. Jeg siger den til mig, der ikke er, at det siger den sådan set ikke til mig, måske lidt ikke. Åh, der var der faktisk. Så jeg har lige købt 9 af dem i alt, tror jeg, det var over 2 omgange. Det var faktisk besparelse, man laver der, ikke? Fordi hvis man så drikker dem i stedet for en eller anden, hvis man er en af de der psykopater, der bruger, hvad er det overhovedet, en halv liter Red Bull koster. Jeg tror knap, at du kan købe dem som en halv liter. Det kan du godt, men det er altid sådan nogle mærkelige størrelser, de har sådan noget. 35,5 centiliter eller sådan noget. Så koster det stedet 18 kroner for det der. Bare sådan lidt. Altså, der er ret mange, der køber Red Bulls, og jeg ved ikke helt hvorfor, fordi jeg synes ikke, det smager bedre end de andre. Jeg ved ikke, om der er nogen, der tænker, altså, jeg tror faktisk bare, det er sådan noget, der er mange mennesker, der har sådan en idé om, at hvis noget er dyrere, jamen, så er det også automatisk bedre, sådan, for det dannede op i deres hoved. Men ja, når det kommer til smag, så er det, så synes jeg, det er lidt, så handler det ikke om prisen, eller så handler det om smagen. Eller ikke når det kommer til smag, når det kommer til energidrik specifikt eller mad. Det er det samme sådan noget ægte kaviar. Jeg ved ikke engang, hvad det koster. Det er sikkert pisse dyrt, eller det er det i en eller anden grad. Nu smagte jeg det. Det smager bare af salt og fisk. Altså sådan, det smager ikke af en skid. Jeg ved ikke, hvorfor det skulle være. Nå. Safeco, vi laver det der setup. Jeg elsker den her mission faktisk. Kræver det bare lige, at vi... Sådan her. En quest dinke. Sådan der. Også meget effektiv støjet, der leverer den der, vil jeg sige. Jeg har klart nok nogle bønner tilbage, men altså, det skal jo nok... Nu begynder jeg at have nogle enkelte missioner, hvor jeg planter nogle bønner op i hovedet på dem. Jeg glemmer aldrig dengang, at jeg havde sådan noget mediefag, hvor vi snakkede om sådan noget... Det var sådan en kortfilm, hvor vi diskuterede sådan noget med dramaturgi og sådan noget, og der var sådan nogle vendepunkter i det og sådan noget. Og sådan fuldstændig uden at tage sig. Nogle gange der siger jeg bare et eller andet, der tilsyneladende er meget sjovt, uden at tænke over, at det skulle være en joke eller noget som helst. Jeg sagde bare sådan lidt, jamen andet vendepunkt, det var jo der, at ham der butikssejeren hakkede 2 bønner i ryggen på ham der tyven der. Og det sagde jeg bare sådan stadig ud fuldstændig uden at tænke over. Det var bare mig, der snakker det der. Jeg synes altså gengæld var meget sjovt. Flækket bare grin, før jeg var færdig med min sætning. Ej, jeg blev helt sulten, fordi jeg tror, jeg fik sagt, at jeg skulle til en af mine venner her senere i dag, hvor vi skal... Jeg ved ikke, hvad vi skal have til aftensmad. Jeg spurgte bare, skal vi æde noget frød sammen, ikke? Sådan der. Og så, det kan vi da godt. Nu kan jeg bare sidde og sådan have idé om, hvad frød det skal indebære. Kvæn af en frød og en burger, eller pizza, eller... Håber jeg ikke, han kommer med en af en psykopatisk idé. Sådan, nej, skal vi have indisk, eller sådan noget. Ej, det... Nej. Godt, at det smager godt, men det er ikke frød. Frød, for at mad skal være frød, der skal der være sådan... Unødvendigt, altså det skal smage godt, og så skal der være unødvendigt mange kalorier i forhold til, hvor mæt man egentlig bliver. Det er definitionen af frød. Så mener jeg, at det er heroppe, man skal. Vent lidt. Ja, okay. Hvad fanden sker der nu? Ja, det er okay, nu skal man have et eller andet. Det er fordi, jeg ikke er member. Search. Er det ham der? Kan man få lov at vide, hvad det hedder? 19 lab. Okay. Det er 22 et eller andet. Den ser også lidt fræk ud, den bil der, ikke? Nej, det er sgu heller ikke den. Jeg har aldrig lavet den sådan her før, den her mission her. Der står 8, der står 19 lab. Ja, lige præcis. Hvad fanden er det andet derom? Det er sådan... Okay, jeg hedder den Pilgrim, eller sådan noget. Jeg kan ikke huske den her bil her, hvad den hed. Jeg har haft den før. Kæft, hvor jeg er en god tyv, mand. Jeg elsker den her mission, fordi det er en af dem der, der får dig til at føle, at du er en hitman, der kommer og dræber folk. Det synes jeg, det... Det kan jeg godt lide tanken bagved. Hvad fanden er der egentlig herinde? Nej, jeg kunne ikke noget. Jeg ved ikke, om det er sådan random, hvilken street han har, men jeg synes altid, at jeg løber den forkerte vej. Fanden, nå, det er en plante, jeg troede, det var en, der stod nede i hænderne, mand. Der. Og ikke flere bønner af den, da jeg kunne selvfølgelig købe nogle flere, men jeg skal ikke bare sige, den her, det er sådan rigtig hit med en pistol. Sådan der, der kraftede med smuk, det der, man. Jeg tror faktisk, jeg vil være god til sådan noget hit med en arbejde i virkeligheden der. Fordi jeg tror, at de fleste, der arbejder med sådan noget, det er sådan nogle tabere, der ikke kan få noget andet at arbejde med. Jeg tror, jeg er både sådan forholdsvis klog og... Ej, det bliver jeg faktisk ikke, fordi jeg er rødhåret. Det tror jeg, så er for nem at genkende. Nem at spot.
Og jeg har også kun prøvet at skyde en gang i virkeligheden. Jeg synes, det var pisseligt. Man skal bare sigte der, hvor man prøver at ramme, og så lade være med at trykke alt for hårdt på aftrækkerne, og tjæl, sådan der, slå våben ud til side. Det er sådan meget nem proces. Hold da sgu da ind til, mand! Se, professional hitman alligevel. Okay, nogle gange, så skal I også tage noget. Det siger lille gran salt, ikke? Det er ikke, fordi jeg regner med, at det er min karriere. Og kæft, hvor skal han have mange bønner, ham der, mand. Og noget, jeg faktisk også blev rigtig stolt af, det var, at... hvad hedder det? På et tidspunkt i 2.G, tror jeg det var, der skulle vi høre sådan nogle fra forsvaret snakke om et eller andet fis. Fordi med samfundsfag og sådan noget. Og det var sådan nogle to meget interessante gutter, der stod og snakkede. Ja, sådan nogle, der havde været i forsvaret mange år og sådan noget, ikke? Og jeg har sgu folk efter mig. Og de kaldte også bønner for bønner, hvis du forstår, hvad jeg mener, ikke? Jeg blev sådan helt stolt. Stod og fortalte nogle historier, for jeg lavede med Afghanistan. Jeg var helt sådan, helt glad indeni. Og hvis der er nogen, der ikke skulle have så meget hjernekapacitet, der ikke helt ved, hvad jeg mener, når jeg siger bønner, så er det selvfølgelig projektiler, du skyder ud, når du skyder, ikke? Skud, hvis man skal være sådan meget... Ej, så har jeg også to afleveringer, jeg skal lave. Ej, den ene er næsten, der skal bare det her indspillet sådan bevis sådan i matematik. Det er nok noget af det værste, der er på mat i gymnasiet, det er, at du skal kunne nogle beviser udenad. Hvor altså, der er en eller anden regneregel. For eksempel, hvis vi tager noget, som folk fra folkeskolen kan relatere til. Pythagoras. Nå, det er sgu da det setup. Så er der en eller anden måde, du kan bevise, at det passer. Ved at skrive op på sådan en helt bestemt måde eller sådan noget, ikke? Som jeg ikke kan huske. Det er bare sådan noget udenadslærer, man skal kunne. Hvor der er sådan noget 10 led måske, eller sådan noget, du bare skal kunne udenad med. Altså, ganger du lige lidt randomly med minus 1 på begge sider, og så gør du et eller andet, så gør du et eller andet. Så til sidst sker det samme, som du havde til at starte med. Bare sådan lidt, nå ja, ej hvor fint. Nå, men det var sådan set det, jeg tror, ja, og jeg tror godt, den kan være lidt langt, den her video også. Jeg tænker, jeg laver 3 setups næste omgang, så. Og så er sådan set klar til hejstet. Nu må vi se, hvornår det bliver. Jeg tænker, der kommer i hvert fald hejst snart. Nu må jeg lige se, hvornår jeg oplever det. Det gør jeg nok, hvis der kommer, så gør jeg det. Kunne jeg forestille mig, at det kunne blive på mandag eller sådan noget. Nu skal jeg ikke love alt for meget, fordi der tit så overholder jeg ikke helt den tidsplan, som jeg regner med i forvejen. Men i hvert fald, jeg smutter nu, så tager jeg fordi så med. Jeg har fuldstændig glemt alt om at lave en thumbnail. Jeg skal lige lave et eller andet spændende, hvor jeg står med en pistol og ser rigtig sej ud. Vi kan bare så gøre det ud over siden her. Ej, hvor fint, ikke? Eller motionen på mig, sådan her. Men ellers, der smutter jeg nu. Så jeg siger hihi, og sådan det. Og det kan jeg ikke forhindre mig af.